Kan jeg lave min swag-dans imens? Ja, kan du klippe det ud? Mr. National Beethoven. Okay. Hvad? Vi er klar. Vi er startet. Dancing Monkey, take 2. Tryk på knappen. Er vi startet nu? Sådan rigtigt nu? How you doing? Ah, irriterende. Ja, fedt. Okay. Chikalika. Ciao. Okay. Nu kommer de. Åh, oh, nej. Er du klar? Det er helt mindblown der på. Okay, skide godt. Nå, ja. Det var det.